Hvis vi går igen. Efter et halvt år, så er jeg tom som... Jeg fik en robot igen, så gamle gik i stykker for sådan rimelig hurtigt. Jeg tror, det var en uge eller sådan, så var den havde gået i stykker. Og vi har ikke fået samlet den siden, så... Den var allerede udlagt i en uge inden. Så jeg har fået en ny robot i dag. Eller det var så til min fødselsdag for et par dage siden. Så vi nu i dag skal sidde og lege med, og vi skal sidde og fikse den, så jeg kan lige finde en saks, så vi kan åbne den, der er en saks herovre. Jeg burde måske at gøre det her i stuen, men jeg gør det bare lige nu her på min seng, fordi jeg kan bare lukke den ned igen. Og så kan jeg bare tage den, så nu er jeg lige hurtigt for den åbne. Hvordan skal jeg åbne den? Okay, jeg må bare lige prøve mig lidt frem. Okay, jeg tror, vi kommer tilbage, når jeg får den over tid. Jeg venter, jeg har den lige fundet. Gjorde det. Lad os se, hvad den har. Oh my goodness. Det ser så godt ud. Sådan, og så lad os åbne den. Det er nok løbning til at opleve den. Det er fedt. Den har spjæret. Det er så godt. Den her, det er her. Yay. Så har vi min vejen her til den. Det her er meget så åbent. Sådan der, så tager jeg på det her kort, og så ser jeg, det ser. Okay, jeg vil bare lige gå ned. Så jeg vil bare lige prøve at finde. Okay, så den fortæller bare, hvad den kan gøre. Ja. Hvad? Har du lige gjort det? Nej, fordi vi skal samle det rum. Okay, jeg skal bare lige fortælle dem, hvad de skal lave. Hvad vi skal lave, hvad den kan gøre. Okay, så det her er, hvad den kan gøre. Vi kan se explore. Ja. Så kan den også følge efter dig. Den kan også synge og danse. Den kan også have en lys tracker. Den kan også have en termometer. Den kan også have det er også en form for lommeregner. Den kan også lege sten, saks, papir, og den kan også rulle en terning. Den kan også få det til at huske ting. Den har også et kompas. Den kan bolle. Den har også app remote control, så det er bare noget, den kan med gamle maskine, den kunne sådan cirka. Nogle af de her ting, den kunne explore, den kunne også, jeg tror den også kunne follow en, og så tror jeg også, at der var en app remote control. Og så var det egentlig det, den havde. Det var tre, måske en fjerde ting, den havde. Det var alt, hvad den havde. Ikke andet. Dog, jeg sagde ikke, at den havde noget lys, men det havde den gamle, jeg havde, så... Den her er meget bedre, men den har til gengæld ikke noget lys, men det tror jeg heller ikke, den har brug for. Så jeg er tilbage nemt lidt, når vi har fået kigget lidt. Så har jeg lige nu siddet og lavet det her, hvor
Åh, forstyrret. Så nu skal jeg i gang med det næste, så yes. Vi ses, når jeg er nået lidt videre, og jeg kan lige vise jer, hvor den sådan herovre. Der er ikke så meget mere. Vi ses, når vi er nået lidt videre. Det her, det var der tilbage, alt det her. Ikke sådan rigtig så meget. Okay, så det her, det var jeg forlovet. Jeg forlovet hele B'eren færdig. Jeg har stadig A'eren. Den her og den her. Og så har vi nogle klistermærker også. Og det er egentlig, hvad vi har tilbage. Ikke så meget. Så jeg vil komme tilbage, når vi er nået lidt mere. Vi er næsten færdige. Alt det her, det er jeg færdig med, vi mangler. Klostermarker, så er den der, som faktisk er færdig nu. Vi har jo to ekstra dele af den grund, som jeg kan gøre. Ja. Vi mangler den sidste del, og så burde vi ellers, eller vi har meget lidt tilbage. Og meget lidt. Så jeg vil være tilbage, når den er 100% færdig, og så vil vi også teste den. Hvor er det til sen gå? Så kig på den. I kan se, at den har det der. Så meget af de face. Okay. Ej, jeg gjorde lige to sekunder. Okay, det kan man ikke. Gør lige to sekunder. Så ja. Jeg vil lave noget. Det tænker jeg, jeg kan. Men jeg tror, det er, den kan. Goodness. Vi skal gå igen.